velkommen til den her video. I dag der skal jeg ind og se Chess og Mika, så lad os bare komme. Det er godt, så syng med! Når man får noget kort, må du forstå, at man skal komme en panje og danse. 1-0-0 er et lækkert tal i gospel nu. Finder det op på landet og skulderklap. Jeg tager øjenbryn i top. Wow! I har gjort det godt. So we wanna say thank you a lot. Ja, tak til mor, og tak til far. Og tak til hele muligheden. Højre venstre knap og så rundt. Vi sidder her i en pool, en pool, en pool, i følgerne. Rigtig cool, super cool, mega cool, all today. Viola er blå, Chess og Mika er absolut blå. For uden jer ville det ikke kunne lade sig gøre. Så her var I et smør. 24 timer i et tråd, lige par, du ikke godt lide. Og i min liv, Præcis, lille pige. I følger med gennem tyk og tynd, for at få lov til at rejse til byen. Men hvad? I har glemt mig. I har også fået hund, I har glemt mig. Nå ja, vi havde glemt dig. Vi har også fået hund, vi har glemt dig. Vi sidder her på Hawaii, på Hawaii, på Hawaii. And big green screen. Nej, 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 nej. Op og stå alle sammen, og frem og lad så flow. Så er rodet, vi holder blå. Chess and Mika har rodet at gå. For uden jer ville det ikke kunne lade sig gøre. Så her var I en ost og et smør. Nikitokov, Ja, kan du høre mig? ja, Høre mig? ja. Nikitokov, kan du høre mig? Høre mig? Så er røde Chess og Mika er viola er blå. Chess og Mika er for uden jer ville det ikke kunne lade sig gøre. Og så til os, så til os. For uden jer ville det ikke kunne lade sig gøre. Så her var I en ost og et smør. Okay. Hold lige at øve de der trin. Du danser i 10 timer om dagen i flere måneder. Ja? Okay, jeg kom i tanke om Alex og Nelly. Fordi jeg lover. Jeg har ikke taget på nu, og jeg pranker dig ikke med det. Jeg sad bag køkkenet, ikke? Så var jeg sådan, og de begge mine søstre, I så det selv, jeg ved godt. Aria fresca, Arellana festa, bella cosa majorna, te sole. Lad os se, hvad det kan. Men han har aldrig smagt en skid. Er der mere med? I kender husom på hans mellemrum. Men prøv nu lige at se. For Nelly fjerner det med sprit, når de har fri. I tror, I ved, hvad der sker, når kameraet slukkes. Men der er så meget